Nimo, nu venter KMD Cup her i aften. Er du klar til den opgave? Ja, jeg føler... Hvad hedder det? den lige igen. André, KMD Cup den venter i aften. Brøndbyhallen, er du klar? Du mener morgen aften, ikke? Nej, men vi lægger det ud i morgen, og så... Det er i morgen og aften, så vi leger som om det er i aften. Nimo, i aften der venter KMD Cup. En indendørs turnering. Det er vel din hjemmebane, er det ikke? Jeg ved ikke, om det er min hjemmebane, men jeg føler, at vi har samlet et godt hold, så vi er klar til at tage imod de hold, der venter. André, i aften der venter KMD Cup i Brøndbyhallen. Er du klar? Ja, det er i hvert fald. Jeg glæder mig rigtig meget. Er du klar til at gå ind og vise noget af din målfarlighed? Ja, det kunne være meget sjovt at få lavet mit første mål i AGF, tror jeg, i indendørs fodbold. Så jeg vil gøre alt for det. Hvordan bliver taktikken derovre? Er det ren underholdning, eller bliver det en stram organisation? Nej, vi har taget Stage med. Så har vi, en Andril, som vi regner med skal stå nede i forsvaret. Så skal de bare spille meget sammen, og så skal vi nok finde ud af noget. Og Nimo, han har sendt et stikpiller afsted mod dig. Han mener, at du skal stå nede i forsvaret. Er det planen? Det ved jeg ikke, hvad planen er, men lad os se, om Nimo får lov til at spille i morgen. Det tror jeg ikke. Og et godt hold med Jens Dage på mål. Hvad tænker du umiddelbart om det? Jeg synes, det er en god position for ham. Jeg ved ikke, hvad han ellers skulle spille, men jeg synes, det passer fremragende derinde. Og jeg har hørt lidt rygt om, at hvis der ikke bliver leveret lidt underholdning inde på banen, så venter der lidt ekstra løb her i preseason. Er du klar på det? Ja, men jeg laver altid underholdning, og jeg kommer også til at lave det i morgen. Der bliver jo ret tæt på de der fans der, så det vil jeg i hvert fald gøre. Nej, jeg ved ikke. Peter Sand, han går ikke så meget videre med tunneller og så videre, men mig og Sander, vi har helt sikkert konkurrence om det. Så hvem tror du vinder den? Det må vi se. Ambitionen, hvad er det? Vi skal selvfølgelig vinde. Vi har et rigtig godt hold, synes jeg. Vi har fået nogle unge spillere med os, og jeg synes, at vi skal gå efter at vinde. Så når du siger, at der er mange unge spillere med, vil det så sige, at du er en af de gamle? Ja, det er nok i morgen. Jeg tror, jeg er den ældste i morgen, så det er, det er også noget nyt for mig at være så gammel. Sådan en stiv tog, den er vel ikke af vejen? Hvis det er det, som man kan gøre, så må man bruge den jo.